세계 속의 대한민국, 우리나라의 아름답고 감동적인 이야기를 전합니다. 휴면톡톡입니다. 레고의 나라로도 유명한 덴마크, 아이들이 모두 레고 같은 장난감을 갖고 놀 것 같지만 덴마크 아이들 역시 가장 좋아하는 오락 문화는 PC게임입니다. 하지만 덴마크에는 인터넷이 빠르고 친구들과 함께 할 수 있는 PC방이 없고 있어도 PC 몇 대만 있는 작은 시설밖에 없는데요. 하지만 페이커 등 한국 게이머들이 유명해지면서 덴마크 아이들도 PC방에 대한 소식을 접하게 되고 초밥과 돼지고기, 심지어 맛있는 간식들을 간단히 주문할 수 있는 한국 PC방에 관심을 표하고 있어 덴마크 공영방송에서 한국 PC방을 특별 취재했습니다. 그들의 눈에 비친 한국 문화는 어떤 모습일지 요약본으로 정리해드립니다. Hvor mange gange er du gået hjemmefra for at spille PC-spil? Det er ikke så almindeligt for de fleste af os at have faciliteter til at spille PC-spil på offentlige steder. Men hvad nu hvis vi fortalte dig, at dette miljø er en stor grund til, at Asien fortsætter med at rangere førstepladsen i e-sportens verden? PC-rum og netcaféer blev født i 90'erne og går stadig stærkt i Korea. Et PC-rum, som for alvor begyndte at fungere i slutningen af 1990'erne, er et servicerum, hvor flere computere er installeret, og kunderne betaler for at bruge computerne i en vis periode. Grundlæggende er hovedfokus at levere PC-tjenester, men langt de fleste nuværende PC-rum leverer også mad som caféer, så det er både PC-tjenester og restauranter. Hvis du tænker over det, er det lidt mærkeligt. Dette skyldes, at Korea faktisk har den højeste internetpenetrationsrate i verden på 96%, så i teorien ville næsten alle i landet være i stand til at spille PC-spil derhjemme uden problemer. Der er dog over 20.000% rum i hele Korea. Industrien boomer og har en så stor indflydelse på den koreanske spilkultur, at folk rundt om i verden er opmærksomme på, hvilke titler der spilles mest. Men hvor startede PC-rumstilen? Omkring det tidspunkt, hvor Windows 95 blev udgivet i midten af 1990'erne, startede det som udenlandske internetcaféer i universitetsområder. Så i 1997 dukkede en kædeforretning ved navn Internet Magic Plaza for alvor op, og PC'er blev grundpillen, og butikker af samme type som i dag, der tilbyder simple drinks og kopnudler, begyndte at brede sig. Dengang spredte den sig hovedsageligt rundt om universitetsområder. Faktisk var brugen af PC-rum indtil dette tidspunkt mere til kontorarbejde end til spil. Men i 1997 indtraf den asiatiske finanskrise, og forskellige infrastrukturer blev lukket ned, hvilket gjorde internetadgang i Korea meget vanskelig. Men den følgende marts blev der udgivet et spil, der for altid ændrede ansigtet på koreansk computerbrug og gamerkultur. Det er StarCraft. Det originale StarCraft voksede til det mest populære spil i Korea og revitaliserede PC-rumindustrien. Året efter, i 1999, blev Adsel-baseret højhastigheds-internettjeneste lanceret og blev udbredt, og sammen med Star League, begyndelsen på populariseringen af e-sport, ændrede alt sig fuldstændig. På det tidspunkt flyttede stedet, hvor teenagers penge blev stjålet, gradvist fra spillehaller til PC-rum. Hvis du har en computer med internetadgang derhjemme, ville ingen forældre lade deres barn bruge computeren til at spille spil hele dagen. Men efter skole kunne jeg gå til et lokalt PC-rum og spille StarCraft ved kun at betale 1000 won. Til at begynde med blev begreberne Game Room og PC Room brugt i flæng. Det hed det sådan, at fordi der var lidt brug af computere, var der ikke mange dygtige til det, og der var ikke andet, der kom til at tænke på en spil. Men som tiden gik, blev det muligt at surfe på internettet, håndtere akut computerarbejde, tjekke e-mail, søge information og printe, og efterhånden som antallet af brugere i alle aldre og køn steg, kom de til at hedde flere PC-rum end spillerum. PC-rum var en selvstændig industri, hvor kontoransatte, der mistede deres job på grund af IMF-valutakrisen i 1998, nemt kunne starte en virksomhed med relativt lidt kapital. Kim Dae-Jung-regeringen, som var ved magten på det tidspunkt, pressede informations- og kommunikationsindustrien i stor skala som en foranstaltning for at overvinde IMF-krisen, og internettet og internetspil dukkede op, og PC-rum begyndte for alvor at brede sig. Især fremkomsten og populariteten af StarCraft, som understøtter internetkonkurrencer som Battle.net, som var ukendte før, blev den mest afgørende faktor for udbredelsen af PC-rum.
Derudover spillede MMORPG som Lineage, Ultima Online og World of Warcraft WoW også en stor rolle. Med andre ord har internetgaming-dille ført til den eksplosive vækst af PC-rum. Udbredelsen af PC'er og dedikerede netværk skabte til sidst et miljø, hvor folk nemt kunne få adgang til internettet derhjemme. PC-rums popularitet blev dog ikke afkølet, men steg derimod. Ligesom at spise hjemme er anderledes end at spise ude, var det ret attraktivt at have et sted, hvor du kan spille spil med venner. Derudover kommer online-spil i disse dage med flere fordele, når de spilles i PC-rum, hvilket tvinger brugerne til at bruge PC-rum. Denne dydige cyklus mellem spilindustrien og PC-rum har øget størrelsen af den koreanske online-spilindustri, og spilvirksomheder er vokset tilsvarende og konstant leverer indhold, der kan forbruges i PC-rum. På det seneste er antallet af steder, hvor man kan bestille mad i PC-rum, steget. Der er normalt en bestillingsproduktknap på startskærmen på din PC, så du kan bestille næsten enhver mad på én gang. Udover den grundlæggende kop ramen, snacks og drinks, sælger de også kogt ramen, en række forskellige kaffer såsom americano og café latte, drikkevarer såsom milkshakes og frisk frugtjuice, og endda anstændige måltider såsom hotdogs, dumplings, sursødt svinekød og svinekotelet. I midten til slutningen af 2010 er disse typer PC-rum nu almindelige selv i små lokale byer. I 2006 sagde regeringen, at internetcaféer vil blive arnesteder for ungdomskriminalitet og fordærv, fordi børn hurtigt vil blive afhængige af dem. Men i stedet er det blevet fødestedet for nogle af e-sports største stjerner. Man kan sige, at Koreas e-sports infrastruktur er baseret på PC-rum. StarCraft-spillere, Overwatch-spillere og League of Legends-spillere begyndte alle at spille spil i PC-rum. De fleste koreanske e-sportsstjerner begynder deres rejse i PC-bånd, hvilket hæver færdighedsniveauet for alle spillere i landet. Asien er ikke det eneste sted, hvor e-sportsspillere kan ses vokse gennem PC-rum. PC-rum har et lille nichemarked i Vesten, men deres indflydelse er ikke så stor. PC-rum er jorden, hvor moderne e-sport i Korea voksede. Uden PC-rum har vi måske ikke infrastrukturen til at hjælpe med at skabe nogle af de største spil i verden. PC-rum har en større betydning, end du måske tror. PC-rum kan siges at være resultatet af udviklingen af IT-branchen, som var en fremtidig fødevarevirksomhed, der skulle genoprette samfundsøkonomien. Nu er tilgængeligheden til IT-enheder blevet bedre, og der er blevet et miljø tilgængeligt, hvor børn, der spillede StarCraft som børn, nu kan spille spillet med deres børn som voksne. I denne situation fungerer koreanske PC-rum som et sted at skabe en ny kultur. 친구들과 함께 플레이하는 것은 헤드셋을 통해 대화하는 것과는 많이 다릅니다. 주말마다 알람을 맞춰놓고 친구들을 만나고 PC방에 가서 게임을 했던 기억이 납니다. 미국인으로서 나는 왜 인터넷 카페가 특정 지역에서 그렇게 인기가 있는지 이해할 수 없었습니다. 이 주제에 대해 조명해주셔서 감사합니다. 친근한 분위기에서 좋은 음식을 저렴한 가격으로 직접 먹어보고 싶습니다. 그리스에도 PC방 문화가 있는데 많은 서비스가 한국과 비슷하지만 어떤 것들은 정말 놀랍습니다. 그리스에서는 피자, 샌드위치 등 간단한 음식과 음료를 만들지만 한국에서 하는 이 전문적인 요리는 정말 놀랍습니다. 언젠가 시도해보고 싶습니다. 훌륭한 영상입니다. 터키에서도 PC방이 인기가 많아서 한국에도 이런 게 있다는 걸 알고 깜짝 놀랐어요. 한국인과 터키는 언어는 다르지만 뿌리가 같다는 말이 있을 정도로 정말 비슷한 것 같습니다. 많은 어린이와 청소년들의 놀이방이었던 PC방이 그 당시 어려웠던 경제를 일으키기 위한 투자의 결과였다는 사실은 정말 놀라운데요. 그런 배경에서 최근 세계 무대에서 활동하고 있는 e스포츠 선수들이 자라날 수 있었던 것 같습니다. 시청해주셔서 감사합니다. 휴면톡톡이었습니다.